Det er vigtigt for barnet at få en tryg tilknytning, fordi det giver barnet en følelse af sikkerhed og tillid til verden omkring dem. Det bidrager til barnets mentale, følelsesmæssige og sociale udvikling. Forsøget om stillface viser, hvor stor konsekvensen er for barnet, hvis det pludselig ikke bliver anerkendt, men blot ignoreret. Barnet prøver deres bedste for at få kontakt med omsorgspersonen via græde og larme, men barnet går ind i sig selv, da det bliver ignoreret. Det er vigtigt for spædbørn, at dem og deres omsorgsperson kan kommunikere igennem ansigtsduetter, hvor omsorgspersonen afspejler babyens opførsel. Her ses en baby, der bliver understimuleret, og den bliver ked af det over det. Her ses en baby, der bliver overstimuleret, hvilket ligeledes også har konsekvenser. Her ses en baby, der udelukkende får sine fysiske behov opfyldt, hvilket kan resultere i død. I dokumentaren bliver vi vist 4 af de 8 trin af Strange Situation-testen. Først har vi barn og forældre i et rum. Så kommer der en fremmed ind i rummet. Nu forlader forældrene rummet. Og til sidst forlader den fremmede rummet. Vi havde dog glemt at filme det allersidste, som er, at den voksne kommer tilbage. Hvad der gør sig gældende for alle børnene, er, at de alle var relativt trygge med Ib. Men så snart der ikke var nogen i rummet, blev de utrygge.